Historien om Københavns bombardement i 1807 er knyttet til den franske revolution og landets krig mod England. Siden 1720 havde Danmark forholdt sig neutral i stormagtskonflikterne rundt omkring i verden. Danske skibe sejlede under neutral flag og kunne derfor handle med alle parter i krigstid. Den danske stat blev meget rig, og særligt byen København. De københavnske købmænd havde aldrig været rigere. Da krigen i de sidste år af 1700-tallet kom tættere på Danmark, måtte danske handelsskibe eksporteres af orlogsskibe, og det skabte efterhånden gnidninger med de krigsførende parter. Specielt England, der kæmpede mod Napoleon, følte sig provokeret af den danske handel. Det førte til, at England i 1801 sendte en flåde afsted mod København for at tro Danmark til at standse den handel, de havde med Frankrig. Det endte med slaget på Reden, hvor Danmark efter flere timers kamp accepterede en våbenhvile. I sommeren 1807 var Napoleon på toppen af sin magt, og England følte sig presset. Der var frygt for, at Danmark nu også ville tilslutte sig Napoleon, mere eller mindre frivilligt. Danmark havde på daværende tidspunkt en stor flåde, hvilket blev noget, man frygtede fra engelsk side. Da der kom rapporter fra København om, at flåden var ved at blive udrustet, følte englænderne, at de blev nødt til at handle. En engelsk flåde med 30.000 mand blev sendt afsted og landsat omkring København. Danskerne gjorde et udfald i Klassens Have med livjægerne, men blev slået tilbage til Kastellet. Danmark fik besked på at udlevere vores flåde, men nægtede. Resultatet blev København bombardement. Danskerne gik til modstand, og ved Køge blev det hurtigt sammensatte hær af bønder, mødt af en veltræning engelsk styrke. Ved synet af den engelske hær smed danskerne våben og træsko og løb alt, hvad de kunne. Klokken 19. den 2. september 1807 faldt de første bomber over København. Granater, bomber og raketter fløj i tusindvis ind over indbyggerne, og mens de danske soldater blot kunne se til, kæmpede brandmændene desperat for at slukke alle de mindre brande. Natten igen var himlen oplyst af bombernes ildspor. Der var en hård kamp, men den første nat lykkedes det at holde brandene nede. Det var især almindelige jernbomber, der regnede ind over København, og de første dage af september 1807. Store tunge bomber blev skudt højt op i luften, hvorefter de faldt gennem tagene overalt i hovedstaden. Her sprang de og forvoldte store skader og brand. Til tider kunne bomberne endda trænge helt ned i kælderen, før de udløste deres ladning. Den 3. december kl. 7 holdt bombardementet dog inden indbyggerne i København fik der mulighed for at se nattens ødelæggelser. Beboerne i området, hvor Frue Kirke opdagede, at de havde været i skudlinje, og mange forlod nu deres hjem og hus i haste. Folk søgte tilflugt i Rundetårn, mens andre gemte sig i ruinerne af det tidligere nedbrændte Christiansborg. Langt de fleste søgte dog mod Amager og Christianshavn, der blev regnet for de sikreste sted, da det lå længst væk fra de engelske batterier rundt om byen. Folk havde dog ikke mindst modet, men var klar til at kæmpe videre. Klokken 19 samme dag begyndte bombardementet igen. Igen måtte brandfolkene kæmpe en lang nat mod bomber og raketter. I modsætning til første nat var der mange beboere, der dog rest, og flere brande nåede derfor at udvikle sig, før brandvæsenet nåede frem. Det betød dog også, at antallet af døde og sårede var lavere end det første nat, hvor Frue Kirke og Sankt Petris Kirke stod endnu, men var begge blevet voldsomt beskadelige. 4. december holdt bombardementet ikke op ved daggry, men aftog dog gradvist. Englænderne håbede, de danske viljer var knækket. Omkring 14.000 bomber og raketter blev affyret mod byen i løbet af bombardementet, men alene den sidste nat faldt der over 6.000. Situationen var håbløs for de stadig kæmpende brandfolk. Denne nat lykkedes det for en raket at sætte sig fast i spiret på Vor Frue Kirke, og den antændte en brand, der var mulig at stoppe. Kort tid efter faldt hele det brændende spir ned i selve kirken, mens tårnets klokker med en frygtelig brag styrtede ned gennem hvælvingerne. Hos englænderne var der stor jubel, da det var domkirkens spir, man havde sigtet efter under hele bombardementet. Københavnerne var derimod knækket. Ikke bare Vor Frue Kirke var ødelagt, men store del af de omkringliggende kvarterer også nedbrændt 300 ejendomme.
var totalt ødelagt, og utallige var mere eller mindre beskadigelige. 1600 indbyggere var blevet dræbt, og lige så mange var såret. Klokken 19 den 15. december 1807 stoppede det engelske bombardement, og det danske kombination generalmajor Ernst Beimann anmodede om våbenhvile. Byens borgere havde lagt et stort pres på ham, og da han også selv var såret, så han ikke andre muligheder. Store dele af byen var ødelagt, og overalt lå der rester fra de engelske bomber. Den 7. december underskrev Ernst Beimann kapitulation. Englænderne besatte København og begyndte at klargøre den danske flåde til transport til England. De skibe, som ikke kunne sejle, blev brændt af, og selv skibsbrændernes værktøj blev inddraget, så Danmark ikke kunne genbygge en ny flåde. Spørgmodigt måtte København se nationens stolthed slet væk af de engelske linjeskibe.